Claus, hvad du sidder og læser? Jeg sidder og læser medlemsbladet, Thomas. Jeg læser om alle mulige ting, men jeg vil gerne læse noget om campen. Vi skal have noget information om det. Har du en idé til, hvordan vi gør det? Ja, blandt andet den nye klubchef og så Pato, vores ungdomskoordinator, de står jo for campen i det her år. Skal vi ikke prøve at snakke med dem og se, hvad de kan give os informationer? Super god idé, den køber jeg. Pernille, hvad er campen? Jamen campen, det er 5 dage med højt humør og masser af fodbold. Kan alle melde sig? Alle. Det er både for vores egne medlemmer og for alle andre, som har lyst til at tilbringe en lille uge i rigtig godt selskab med andre fodboldglade børn. Jamen campen har i mange år været noget, vi har tilbudt vores medlemmer og andres klubbers medlemmer også, hvis de vil deltage, for at have en ekstra aktivitet, man kunne lave om sommeren, hvor man kunne komme og slå sig løs og lære en masse nye mennesker at kende og på en eller anden måde få en idé til, hvad fodbold handler om, hvis man ikke selv har gået til det før, eller hvis man godt kunne tænke sig lidt mere om det. I år har vi valgt at lave det lidt anderledes, end hvad man måske har lavet de sidste par år, og der har vi valgt at introducere nogle mere specifikke aktiviteter og gøre det til en decideret træningscamp med et stævne, hvor vi så også giver nogle præmier ud fra nogle konkurrencer, vi kommer til at lave. Så det bliver sådan lidt multifacetteret i forhold til, hvad der har været før. Så campen er et sted, hvor man både kan spille, hvis man går meget op i det, hvis man går lidt op i det, hvis man har en indgangsvinkel til det, som gør, at man både kan synes, det skal være det sociale, eller det skal være det mere konkurrencepræget. Lidt afhængig af, hvor man er, der er plads til alle? Der er bestemt plads til alle, og der bliver taget udgangspunkt i, hvor børnene er henne, og så udvikler man derfra. Så det er sjov og ballade, det er alvor, og i sidste ende, så er det fodbold. Du mener, at folk skal melde sig til deres børn til? Ja, jeg synes helt bestemt, at det her nye koncept, det vil gå direkte ind i hjertet på mange af de der drenge og piger, der kommer til campen. Det er helt klart noget nyt i forhold til, hvad vi har tilbudt før, og hvad andre tilbyder os. Med alle respekt selvfølgelig for det arbejde, de andre laver. Men jeg er 100% på, at folk vil være super glade for det, vi laver i år.